Velkommen til GRTV. Jeg står i øjeblikket i studiet, som I kan se, men jeg har faktisk været ude tidligere hen og teste en gadget. I stedet for at jeg står her og fortæller jer om en masse kedelige ting, så lad os hellere se det. Det er utroligt, hvad der er fart på her. Jeg tror i hvert fald, vi kører... Hvor meget kører vi nu? Hvad? 20. Og kører vi 20 km/t. Det kunne godt gå hurtigere. Der skal være lidt ned ad bakke. Jeg skulle ikke have kæmpe hjelm på, og jeg skulle måske være nøgen. Den er blevet testet. Den er blevet kørt på. Det er... Jeg skal sige, vi er i anderledes omgivelser, men man burde være med den her. Men der er så støddæmper, som I kan se. Og de fungerer fint til brosten og andet småtterier. Det er ikke sådan, at du tænker, ej, det er bare behageligt at køre på ujævnt terræn. Jeg mærker det jo slet ikke. Det gør du. Det gør du meget. Men det er jo heller ikke det, den er bygget til. Det er ikke en terrængående løbehjul. Det er det slet ikke. Så til de der småtterier, så er det faktisk fint nok. Det går ind. Her har vi speederen. Win. Det vil sige, her viser den, om batteriet er medium, helt nede, eller selvfølgelig oven. Og her, den her, det er en klassisk bremse, som vi kender også fra mountainbikes og så videre. Og den fungerer upåklageligt. Den bremser lige, hvor den skal. Herom bagved, hvor den også kører rundt om. Så det er baghjulstrukket. Smart, elegant. Sådan. Dette er Go Motorboard 2000X. Smart, fancy. Det kan godt være lidt mærkeligt at se på, hvad det fanden det egentlig er. Hjul her eller noget et eller andet her. Så lad os se, der gøre lige sådan her. Sådan der! Ja. Det er sådan set en storby djævel, hvis man kan sige det sådan. Det er motordrevet. På den måde, det er batteridrevet løbehjul, du kan køre rundt på. Drop det der med at stå og gasse afsted med foden. Det gider vi ikke se på. Det er slut. Åbenbart i hvert fald, fordi faktisk troede jeg selv, at løbehjul, det var passé, og vi ikke havde set det mere. Det var en jungle, der var færdig. Men det er det altså ikke. Vi har fået et, der er rimelig vildt og rimelig lækkert, kan jeg så fortælle jer. Selve teknikken bag er et NemH-batteri, der ligger hernede. Og det lades op med et stik på den her side. Stikker du den bare ind, pling, stikker du den bare ind i stikkontakten, og så oplader den. Efter et lille stykke tid, så kommer det hele det her til at kunne køre, og det kan faktisk køre omkring en halv time i hvert fald. Det er også noget med, at den skal udkæmpe de små citybikes og hvad det ellers er af små åndssvage motorcykler. Og der gør den det jo lækkert, for der er ikke nogen motor, der larmer. Du er bare sådan... Og det er jo lækkert. Altså, alt hvad der ikke larmer, alt hvad der ikke forurener, synes jeg også er genialt. Men det kan altså være meget fint det her, så jeg synes heller, vi skal faktisk se, hvordan I har klaret det udenfor. Der er bakke forud. Så er der problemer. Spørgsmålet er, støddæmmerne, kan de klare det? Kan motoren klare en bakke? Der er en grund til det her. Det er en storbys løbehjul. Den kan ikke klare de store bakker. Kom så. Yes. Kom så. Ja. Yes. Fan. Det er da selvfølgelig meget smart med en storby-ting her. Men hvis batteriet ikke rigtig holder til mere end en halv time eller 2 minutter op ad en stejl bakke, så har man et problem, og så er det ude at vandre, og så er den her tung. Så det er selvfølgelig meget smart, at du kan køre. Dog vil jeg selvfølgelig sige, hold dig væk fra de omgivelser. Hold dig væk fra skoven og noget. Den skal kun køre ud af lige omgivelser. Ikke noget op ad bakke, ikke andet. Så for 3.000 kroner kunne jeg faktisk få en bedre cykel, og derved også få lidt bedre dem der. Så dommen er, det kunne jeg gøre lidt bedre. Også lidt billigere, men vi vil have mere.
Mere batteri. Mere for pengene. Det er alt. Lortet gik i stå, nede i skoven, tør for strøm. Jeg er godt klar over, at det gætterbladet, når du står på det.